Har du lavet tysk til i dag? Nej, har du? Nej, heller ikke her. Skal vi ikke bare gå ud og lave det? Ja. Damerne først. Haha, hvor er det sjovt. I tog der sin tid. Så der er også for et fedt nyt hasseklæde. Må du se det? Åh, for helvede! Du virker helt mærkeligt. Hvad er der med dig? Han har fundet ud af det. Jeg må eliminere ham. Hvad fanden skete der? Hvad skete der? Du var helt mærkelig. Du var ligesom en robot. Robot? Ja, det var hasseklædet, der gjorde det. Men godt, du er tilbage. Nå, skulle vi lave det tysk, eller hvad? Okay.